Velkommen tilbage. Nu skal vi fanden ned med ud og smadre. Sidste episode, der fik vi overtaget alt. Men vi skal sgu lige have fikset den her by egentlig. Kan vi ikke sætte nogle flere fokus på? Det kan vi da nemlig. For satan, hvor er det dejligt. Hvad er det for en? Det var et hus. Godt nok, så skal vi have en fabrik på. Der. De er stadigvæk glade. Det er godt. Det kan vi godt lide. Det var underholdning. Hvis nu vi... det er en fabrik. Den laver penge hele vejen rundt. Det er jo ikke helt tørt. Så måske vi bare skulle sætte et hus på der for at gøre dem mere glade. Så kan vi jo fjerne den der og sætte en fabrik på der, så tjener vi lidt flere penge. Penge! Men jeg tænker lidt, vi vil gerne tage i gang med at smadre alt. Så det synes jeg næsten, vi skulle begynde på. Lad os lige flyve vores små flyvemaskiner herover. Hvor er de henne? Jeg tror, de kommer her. Ja, her. Here we go. Zoomer lige ud. Der kommer de alle sammen. Flyv med vinden rundt omkring. Det er dejligt at smadre ting. Lad os lige smide den bombe der. Og så siger vi undtagen de to der, så vil vi gerne indtage byen. Why not? Shikmashur. Haha, jeres by er fucked. Kan vi lige skal hoppe herover til den her by, og så lige få lavet nogle flere... Hallo? Er der slet ingenting i den by her? Der er ikke en skid. Vi skal lige tjene nogle flere penge, så vi sætter et lille hus. En fabrik der, en fabrik der, og en fabrik der. Og så kan vi sætte noget... underholdning. Nå, hvis vi nu gør... Nej, det var dumt. Vi sætter den... Der, for så kan vi nemlig sætte et hus der. Faktisk så tror jeg, vi skal sætte fabrikken derover og så det hus der. Vi skal lave den penge sådan rundt. Så kunne vi måske tage den der derop. Og det er måske ikke helt tosset egentlig. Vi sætter et hus der. Så tjener vi med flere penge. En fabrik på. Der. Det er det samme. Så kan vi sætte et hus der, og så får vi... Nå, så sætter vi et hus der også. Godt nok. Så skal vi bare lige vente et kort stykke tid, så har vi en masse penge. Penge. Hvor mange penge får vi i minuttet? Vi får 15.000 i minuttet. Det er mange fucking penge. Penge. Der er sådan en, den vil vi gerne lige have. Scrublo. Og vi indtager det, den by der over lige om 2 sekunder. Dog vi hårdt den. Så du fuck basse mand. Åh, død er den. Så vil vi gerne have den der. Så vi skulle lige en bombe igen. Sådan der. Yeah. Ja, hold da op, det var højt, mand. Vi vil gerne fortsætte den som militant. Så planlægger vi lige byen her, den skal sgu være lidt længere. Bum. Nå, der. Hold da op. En fabrik på der. Hvad er det for en? Hvad er dit hus? Hvad er det for en? Jeg ved, vi skulle det her. Det er en fucking skide her omkring. Således Archimedes. Og vi sætter noget underholdning på der, for at holde den bare en lille smule glad. Og måske lidt underholdning der. Super duper. Den har den tjent 2.000. Så vi gerne have nogle flere fly. Er de ikke ved at være færdige med den der nu? Får vi lige vores flyver herude for at smadre. Hvor er de henne?
Nå, de bliver bare der. Motherfuckers. Blå nation, de er herovre. Ej. Så synes jeg lige, vi skal sælge de to skibe, der gider vi ikke have, fordi så vil vi have nogle flere fly. Så siger vi, haps haps. Nå, vi har ikke nok sporboks, det er bare derfor, vi ikke kan få flere. Ej, men jeg tror også, det burde være nok til at kunne indtage det her lort. Måske vi lige skulle lave en bil, der lige kunne fise derovre. Flyver vi derovre og smadrer den der, I skal ikke tage den, egentlig, synes jeg ikke. Herflag. Åh, du er fucked. Let's do this. Der. Og de er snart færdige. Marfidorf. Super duper. Og det kan tage skide. Ja, det er skide højt. Wow, det gider vi ikke. Hvad er det? Det? Lige prøve at planlægge byen. Og nu lige lort her. Jeg ved ikke, at det er skræmmende til at stå. Vi kan lige have et hus. Der. Det skal væk, det skal væk. Og så vil vi gerne have en fabrik. Der. Noget underholdning. Der, whatever. Nej, hvis vi lige bytter plads med de to der, så kører vi. Dejligt! Åh, det går sgu lige. Pikke, mand. Ja. Så kan vi lige tage den bil der, så kan du lige fise over og indtage den der. Kør, din farhed. Og så når du har taget den der, så kan du fise herover. Bum. Så kan vi flyne lige, nu skal vi kraftede med smadre. Vi tager de blå rundt om jorden, og så flyver vi herover og indtager byen. Sådan en lort. Så burde vores fly komme derop fra, cirka. Ej? Eller derfra. Derfra. Åh, det ser dejligt ud. Lad os lige give dem en bombe til at starte med. Nu kommer vores raket herovre. You guys fucked up. Mm-hmm. You done fucked up right about now. Og de er ved at være færdige. Så småt. Kør nu. Vi smadrer alting. Jeg elsker det. Så lige fisk ind til ham her. Se hvad han ellers laver. Ham, den kan vi godt sælge. Ja. Og her kan vi så vælge at... Ej, vi kan lige så vente til vi har overtaget den by her, og så laver vi en masse fly her også. Marfidorf! Ej, den venter vi lige med. Skadede bygninger og fartøjer kan hjælpe med at erobre byer, nice. Super trooper. Kom så, det er nu færdigt for helvede. De er rimelig vilde, mine fly der. Ja, giv op, din fuck. Ja, yeah, whatever. Militant, tak. Så skal vi lige fikse den by her. Kan jeg bare lige have et hus. Nå. Have et hus der. Og en fabrik der. Og... Nej, vent lidt. Vi vil gerne have fabrikken der. Og så vil vi gerne have underholdning på der. Og en fabrik på her. Måske noget mere underholdning. Vent lidt.
Så flytter vi den der derned, og den der derop, og et hus hernede. Så kører vi sgu. Det går fandme lige pikker, manden! Yes, yes. Og så skal vi have nogle flere fly. Uha, stakkels dem, som kommer til at fucke med os nu, fordi de bliver ikke rart. Fuck med os nu. Hvad laver de? Du skal ikke tro, at du kan gøre noget, din fuck, vi slår dig ihjel. Vi tager den by der. Og den der bomben koster 16.000. Ja, du kan beholde dit lort. Okay, næste by vi indtager, der smider vi den her dingenotbombe i hovedet på dem. Så kan de fucking lære det. Bitches! Den skal også være militant. Scrublo! Prøv at vente lidt. Hvad kan den der? Ødelægger alle byer. Let's do this! Vi smadrer alting. Nice! Vi er militærmester nu. Jamen så har vi sgu da vist sådan efterhånden gennemført den her fase også. Det er så... Det er så man spiller, det er pis. Jeg gider ikke engang gøre mere ved det her. Fuck det der. Ja ja. Vi er total militær. Militær. Så nu skal vi lave, nu det hedder vores vores rumskib, ikke? Så vi skal lave vores rumskib nu. Og det er den ting, som jeg sådan allerbedst kan lide at bygge. Hvad fanden det? Nå, det ved jeg ikke. Fordi nu skal vi finde på et design, som er lækkert. Problemet med den næste fase, hvis de andre havde heddet bilbiler, skibskib og flyv og sådan noget lort der, så vi kalder den her brum. Men ja, det der tænker, altså det der har været problemet med, eller det der er problemet med rumfasen, det er, at det tager så psykose lang tid at spille. Men det er noget vandrør eller toilet, hvis det vender på hovedet. Nice. Hey, vent lidt, det kunne sgu da faktisk se meget fedt ud, det der. Hvis vi lige hæver den lidt. Så skal vi lige have fat i a window. Hvor kan vi sætte to på, så det er ligesom øjen. Nå, den skal sidde i midten simpelthen. Det var den lille. Så jeg bare... gør os lids. Så er det funky ud med den der. Hvad fanden? Ikke så arm. Det gider vi ikke på. Funktionsplade. Fusionskerne. Det er en dubstep motor. Det er en dubstep motor. Dubstep motor. Lige få dem lidt længere ud, så kan vi sætte fusionskernen på der. Det er fint nok til lige nu, ikke? Jeg elsker det faktum, at man sådan kan ændre på tingene, og det faktisk giver sådan en... Det giver en sådan rimelig vild forskel. Nej, det var ikke det, jeg ville. Det var ikke det, jeg ville. Sidde på en taburet. Når jeg er med en kæmpe dille.
Okay. Jeg tror også, vi er nødt til lige at formindske den der lidt, og så trække den lidt frem igen. Sådan der, og så ser vi ikke, vi kan få de her motorer ud af søde her. Nej, nej. Det kunne være lidt frækt, hvis vi kunne få dem til sådan at sidde herinde under. Jeg tror, det er sådan en omtrent så tæt, hvor vi kan komme. Så lige se. Here we go. Here we fucking go. Så skal vi også være militær med den og sådan noget, ikke? Så hvis nu sætter dem her på herinde. Kan vi ikke vippe den? For helvede. Kan vi ikke vippe den lidt? The fuck? Kan man det ikke? Men det kan man ikke, så gider jeg ikke have med. Så kan de fandme... Så kan de passe sig selv! Åh, du er svin. Sådan der. Lad os lige få nogle våben på det her fucking fuck. Nebulizer. Asteroide banker. Yeah, motherfucker. Men det, jeg vil faktisk hellere have de vinger der, de der sejvinger. Var ikke dem her? Skal altså være noget større for at kunne bære det store svin der. Som man siger. nej, vi tager lige en tip på dem der. Jeg gør dem så store som muligt. Trækker dem så langt ud som muligt. Vipper dem den vej, whatever. Lige nu skal vi bare lige have dem til at sidde nogenlunde samme sted. Der. Og så skal vi lige have den der ned der. Og så, nej, det var ikke det, jeg ville. Så skal de også være. Så skal vi have noget vinge på, noget mere vinge. Jeg kan godt lige putte masser af vinger på. Jeg synes bare, det giver sådan en, det giver sgu sådan en dejlig effekt. Men det er sgu da meget vildt egentlig. Altså, så man tænker på, jeg har jo også handicap. Vi vil have noget mere vinge på den. Jeg ved ikke helt, om jeg kan lide de her. Åh, det kan jeg godt. Det er fint. Commercial. Pansret flyver. Lad prøve lige at fuck det der. Nej, hvad? Undo. Hvad kan de her så? Okay. Kan vi ikke sætte dem ned? Der. Det kunne være ret fint egentlig, hvis vi så kunne få de her motorer på vingen. Hvilket man selvfølgelig ikke kan. Vi sætter dem på den her. Nej, nej. Det ville selvfølgelig også være fornemt. Det er rigtigt. Det er min fejl. Det er bare mig. Det er super mig. Meteor? Hvad stod der? Meteormester. Yeah. We gonna fuck you up, motherfucker. Lad os bare lige få lavet det alting sådan overdimensioneret. Oh, yeah, vi får syge. Wow, hvor er næste ryde på vejen i kameraet? Slap dig. Hvad er det der?
Quantum Jet. Fuck det. Nemo kigger, hvad gør den? Lyser den eller sådan noget? Nå, det gør den ikke. Den vil ikke sidde på. Whatevs. Vi vil gerne have nogle lys sådan hen ad ryggen på den der, for det ser bare fedt ud, når den flyver nemlig. Så hvad farve er de der? Så lige forstår. Jeg kan overhovedet ikke se farven på den, for alting deres lyst. Så lige prøve, så lige prøve at give den den der. Den der, nej, den der, nej. Vi bestemmer bare selv. Vi vælger lige, at vi gerne vil gøre ting sådan glansfuldt, og næsten sort. Og så prøver vi lige, så lige giver den kant der. Og så tager vi, nej, så tager vi en, sådan over i den der farve til vinduet. Ej, det er så godt nok fæsen ud. Den der måske? Nej. Nej. Den der. Og så kan vi sætte sådan nogle detaljer på her. Bare ligesom lige for at få det hele til at stå lidt ud og sige pop pop. Nej. Åh, ja, de kunne godt være røde egentlig, det var så meget fedt ud. Ej, så skal de vist være en anden rød. Nej. Ej, de skal måske, de skal sgu måske endda være hvide. Hvad siger vi til det? Lad os prøve med hvide. Vi kunne sgu ikke med penis. Nej, de skal være den der. Wow, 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 det var slet ikke det, jeg ville. Den der. Og så skal det altså være gul herovre. Ui. Gul bliver der sagt, din fuck. Og så gør jeg den der glansfuld fox. Jeg tror faktisk måske, vi skal overveje at alligevel gøre dem grønne. Bare sådan for at holde designet lidt. Så tænker jeg, at vi skal måske egentlig have lidt... lad os lige prøve at se, hvad farve de der lige lyser. Lige sådan gul og et eller andet. Den lyser blå. Og det vil komme til at se fedt ud. Ved du, vi skifter lige alt det grønne ud med blå. Så vi sætter lige et par stykker her. Ja, og så vil vi gerne have noget, nogle ben på den, altså ikke fordi vi kommer til at få brug for den, fordi vi skal flyve rundt ude i universet i al evighed. Men kan vi jo sætte sådan nogle frakker på? Hvad med sådan nogle måske? Jeg vil egentlig hellere have jul på, en eller anden. Måske snej. Måske sådan noget... så skal vi, hvis vi skal have jul på, så skal vi lige have sådan en frækkert her ind under den. I midten. Der. Den må godt være lidt lang i det. Og så må den godt lige komme lidt op. Og så må den godt være noget bredere, faktisk. Fordi det er den her, vi skal koble vores hjul på. Sådan der. Så smækker vi hjulene på den der, du. Vi skal lige gøre den der lidt længere ned. Så hjulene har noget sådan færre stil. Det er sgu ikke helt tosset, du gamle. Så den der på. Hvis vi lige trækker det der hjul derud. Wow, okay. Det er jo sådan set ikke lige meningen, det der. Væk med dem. I stedet for, så smider vi lige dem her på.
så ja, det skal sgu nok gå. Det, nej, det, det ser fucked ud. Vi skal slække det der på, så. Så skal den bare, den skal sgu bare kunne holde sig selv op på en eller anden mærkelig måde. Vandski. Nej. Kane. Hvem sådan der? Hvis den nu havde et par stykker. Og det ligner også lort. Må du hvad? Den skal sgu bare være sådan der, tror jeg. Eller hvad? Lad os lige se. Lad os lige rolig nu. Rolig. Vandbrød? Så skal den næsten have 6. Så den går til din store fede edderkop. Ja, det er sgu... Det er kraftigt, Mikkel! Det er dejligt, det der. Hvor der de der kanoner der... Nej, vi gør dem lysrøde. Bup, bup, bup. Nej, det gør vi ikke. Den derinde skal jo ikke være grøn. Hvad fuck? Okay, vi gør dem sorte. Fuck it. Så gør vi det sgu. Så kan den lige være grønt derinde. Og der. Så ser det lidt frækt ud igen, du gør med. Vi skulle nok måske lige, hvis vi putte lidt mere af det lys der på. For det ser altså pivfrækt ud, når den flyver. Og jeg får dem der... Er de grønne? Hops. Plasmaventil. Hvad gør de? Eller hvad gør den? Hvad er det? Not a fucking thing. Okay, så er brum ved at være færdig. Skal vi lige se, hvordan den flyver, inden vi stopper? Det tror jeg nok, vi skal. Vi er nødt til rumalderfasen, kvæser og balancering. En tropisk rekalibrering. Og galaktiske gud. Det er mig. Ridderlig passion. Spil som en ridder. Det er mig. Jeg er en fucking ridder op i den her bitch. Der var den sgu. Hvad så brum? Skal vi lige prøve at se, hvordan den styrer? Det bliver spændende. Opsendelse. Nu skal de lære at flyve den. Prøv at se, så lyser den og alt muligt. Det var det. Vi skal lige komme til et sted, hvor vi kan gemme, og så siger vi fuck er det, og så er videoen slut. Det er nu. Super duper. Vi ses. Kan I have det pis godt, og pas på hullerne i jorden, og du ved, altså alt sådan noget, ikke? Fordi man kan fandme godt slå sig. Hvis nu man ikke lige kigger sig for, når man går på fortorvet, så kan man altså godt komme til at slå fusserne. Fusse løjerne. Så ja, nu er vi i rummet. Det er ikke fint. Jeg vil lige prøve at flyve ned på jorden igen, eller ned på vores planet. Den er for vild. Men ja, vi flyver lige ud i rummet igen. Run from